Med cirka 9 minutter, han har frikamp. Ja. Hvad, har I fået styr på ham oppe ved... Overhovedet ikke, jeg har prøvet at kigge alle steder. Jeg tror, han er hoppet ud på bakken. Jamen, han lagde os ned, så I ikke kunne se ham over fra den anden bygning af. Jeg tror virkelig bare, han blev støvsuget og så bare flået væk. Men man kan ikke udelukke det, at han selv skulle være der. Kan I se ham derovre? Nej. Nej. Kom lige lidt. Jeg ser ham igen. Oh, der fik du ham. Øj, et skud. Øj, han prøvede på for mig. Nice skud. Er der sindssygt, jeg kunne se den der grønne tracer lige bag på ham. Fuck, det var sweet, det der. Jeg skulle lige have det.